I dag der skal vi se på det måske vigtigste redskab i det spil, vi alle sammen elsker, nemlig fodbolden. Hvis ikke der var en fodbold, så var det i bund og grund bare en leg, hvor 22 spillere rendte rundt og spændte ben for hinanden. Nu er der heldigvis fodbolde til, og i dag der skal vi se på 3 af de topbolde, der er på markedet netop nu. Det drejer sig om Select, Brilliant Super, som de fleste kender. Så er der Nike T90 Cettito, og til sidst så er der EM-bolden, nemlig Adidas Tango 12. De her bolde, dem får du en anmeldelse af i dag. Så vil du vide, hvordan de egentlig performer, så er det bare med at slå fødderne op, spidse ørerne og så med i dag. Velkommen til Unisport Web TV. De her bolde har naturligvis forskellige tekniske specifikationer. Og hvis vi nu starter med at se på Brilliant Super-bolden, så er det, som mange kender den, en helt klassisk håndsyet fodbold med 32 paneler. I modsætning er det dog til, hvad nogen tror, en fodbold, der ikke er lavet af læder, men derimod kunstlæder. Og det er simpelthen noget, Select har valgt at gøre, for at man blandt andet kan gøre den mere vandafvisende. Det gør både, at vægten holdes nede, men også, at den kan performe perfekt i al slags vejr. Samtidig så er den her bold, jeg står med, en DBU Brilliant Super kampagnebold. Og det gør altså også, at den ikke har det her FIFA-approved mærke på, som mange topbolde har. Det her FIFA-approved mærke, det er jo en test, man betaler for, så FIFA kan sætte sit mærke på. Og hvis man består den, så får man altså den her titel af, at man er certificeret topbold, så at sige. Men fordi Select gerne vil holde den her bold billigt, så alle kunne få en topbold, så har de valgt ikke at bruge penge på at få den igennem den her FIFA-approved test. Det her, det er dog en Brilliant Super, ligesom alle de andre. Så selvom der ikke er et lille mærke på, så er den helt lige så god teknisk, som alle de andre Brilliant Super-bolde, der har været igennem testen. Det skal lige understreges. Bold nummer 2, det er en Nike T90 Cettito, som er den bold, de bruger i Premier League, Serie A og La Liga, som er altså nogle af de stærkeste ligaer i hele verden. Den her bold, den er bygget op af 5 lag. Yderst der har man et lag med sådan en golfboldlignende tekstur. Og lige under der er der et lag af nitrogen og pustet skum. Allerinderst der har man et lag med en carbonfiber latexblære, som det så fint skal hedde. Og de her 5 lag, de er altså designet til at give bolden optimal svæv, stabilitet, kontrol og præcision. Som man altså kan se, der står på de enkelte lag her. Det er en meget finurlig lille ting, jeg har med mig her. Men det er altså T90 Cettito, som vi ser hver weekend i de største ligaer, og som er designet til at kunne lidt af hvert. Den tredje bold i testen, det er Adidas Tango 12, der som bekendt også skal bruges til sommerens EM-slutrunde, men som faktisk også allerede har været i spil i blandt andet Copa del Rey, hvor den var officiel turneringsbold. Tango 12, den er faktisk ligesom Brilliant Super lavet med 32 paneler, men man kan vist godt sige, at paneldesignet er en smule mindre konservativt end på Brilliant Super, som er ret klassisk. Endvidere så er Tango 12 lavet med en blære af butyl, der skulle gøre bolden noget hurtigere. Og så samtidig så har den en overflade med en diamantformet tekstur, der gør 2 ting. Den første er, at den skulle svæve mere stabil i luften, fordi den har sådan det her golfboldprincip, der gør, at den ligger mere stabil. Og så samtidig så skulle den her diamantformede tekstur også give et bedre greb i bolden, så den både skulle være nemmere at drible med og kontrollere. Hvis vi skal se på svæv og opspring, så starter vi i den pålidelige ende af skalaen. Og her er det ikke nogen overraskelse, at jeg står med Select Brilliant Super. For det er måske den mest pålidelige bold på markedet, når vi snakker svæv. Den ligger utrolig godt og stabil i luften og har en rigtig god balance. Så der er ikke nogen ubehagelige overraskelser, når nu kommer svævende mod en. Man bliver simpelthen ikke snydt, at den lige pludselig står i luften. Det tror jeg også, målmændene er ret glade for i øvrigt. Man kan selvfølgelig også godt få den her bold til at brække, men det kræver den her specielle knuckleball-teknik, som jeg håndpersonligt ikke er særlig god til. Men selv med en Brilliant Super kan det altså lade sig gøre, som vi jo så Ronaldo gjorde i Parken, da han scorede det her sindssyge frisparksmål mod Danmark. Omkring opspringet, så er det fuldstændig det samme som svævet for Brilliant Superen. Det er dødpålideligt, der er ikke nogen overraskelser, og det er fuldstændig som man forventer af den her bold. Det er faktisk rigtig godt arbejde, og det er
som man vil beskrive det på et godt engelsk ord, no nonsense. T90 Zetiro, det er en lidt mere livlig bold end Select Brilliant Super. Men faktisk så skal man ikke undervurdere, at den også har et rigtig præcist og pålideligt svæv, hvis man altså rammer den ordentligt. Og den kan ligge rigtig pænt i luften. På den anden side, så kan man faktisk også få den her bold til at knække rigtig meget, især på grund af de mange lag, bolden er bygget op med. Og igen, hvis man rammer den ordentligt, så kan man altså få den til at lave det, man gerne vil. Det handler bare lige om at finde teknikken. Med andre ord, så kan Zetiro altså lidt af hvert, når den skal, og når man har behov for det. Når vi snakker opspring på bolden, jamen så er det en lille smule tungere end testens andre. Og derfor er min erfaring, at man lige skal vente og se, hvordan den egentlig springer op, eller simpelthen bare pille den ud af luften, hvis det er det, man kan. Rigtig spændende bold, som altså har lidt af hvert. Lidt forskellige sider til sig, og det er egentlig meget interessant. Testens mest livlige bold, det er en Adidas Tango 12, som har for vane en gang imellem at gøre sådan her i luften. Og det kan måske godt være en lille hindring til at redde bolden, når man nu står på mål. Til Adidas Tango 12's ret, så skal det dog også siges, at tyskerne faktisk har formået at lave en langt mere pålidelig bold, end de tidligere turneringsbolde Adidas har lavet. Her tænker jeg på Diabolali, på Teamgeist og på Europass, som var rigtig livlige. Og det har de altså fået taget en lille smule ud af med Tango 12. Det ændrer dog ikke ved, at du kan få en utrolig stor sprælskhed i svævet, hvis du rammer den ordentligt. Og det kan altså godt føre til et ganske sjovt udseende mål. Og måske en målmand, der ikke ser så godt ud derinde. Men bedre bold end længe for Adidas, når vi snakker svæv. Og det er en noget mere stabil fodbold i luften. Mikkel, nu er vi herovre. Vi tester boldene, og vi har et mål ved siden af os. Så skal vi jo næsten spille stolpestang. Hvad siger du til det? Ja, det er vi næsten nødt til. Nu er vi her jo ligesom, ikke? Jo, det. Så er vi nødt til at gøre det. Game on. Game on. Taberen stiller sig ind på os forover, så får man 3 spark med hver bold. Det er jo. Skal vi se, hvad der sker? Cool. Så er det herinde på stregen. Bottoms up. Så vi kender det. Den er godt nok ikke god. Det var dårligt. Kom med dem. Det er vildt sted, der. Når vi snakker spark og kontrol, så er Select Brilliant Super en utrolig præcis og pålidelig fodbold. Vægtningen den er rigtig god, og man kan ligesom mærke, at der er en rigtig fin balance, både når man dribler og sparker med den. Samtidig så er kraftoverførslen ved bolden også rigtig fin. Og det kan både lade sig gøre at lave en rigtig lækker kattepotebold, eller få et ordentligt tordenskrald af et skud sendt afsted med den her. Det handler simpelthen bare lige om at finde den rigtige kraft, og der er den her rigtig nem at arbejde med. Det er også, igen, som jeg sagde tidligere, en rigtig no-nonsense bold, fordi den giver ligesom, hvad man leverer, så at sige. Den gør, hvad man beder den om, men den kan så også godt være ret ubarmhjertig, hvis man ikke lige rammer den ordentligt og sådan noget. Vi giver desværre smerteligt fandt ud af, da jeg testede den. Men sådan er det, og det er jo ikke boldens skyld, at jeg har dårlig teknik. T90 Zetiro, den er jo lavet med de her forskellige lag, hvor der i andet lag er det her nitrogen-oppustede skum. Og det gør altså, at bolden den er en lille smule blød og faktisk en smule bouncy, når man modtager den. Og det er noget, man lige skal tænke over. Samtidig så kan det også virke som en ret tung bold de første gange, man sparker til den. Men igen, så er det bare noget, man lige skal vende sig til, og det tog mig kun 2-3 træningssessioner, før jeg ligesom havde fået mig indstillet på at spille med den her fodbold. Samtidig så ligger der også den her carbonfiber latexkerne inde i bolden, som altså distribuerer kraften rigtig godt, og det kan lade sig gøre at få nogle ekstremt hårde spark ud med den her bold. Man kan naturligvis også lave en masse andet med den, og der er virkelig mange muligheder med den her bold, når først man bare lige lærer den at kende. Den har en lille smule af en stejl indlægningskurve, men først når du er kommet over den hurdle, så er det en fornøjelse at spille med den. Slutligt så har den jo også den her overfladetekstur, der minder en lille smule om en golfbold.
Og det gør, at den faktisk er utrolig behagelig at drible med. Man skal selvfølgelig lige vende sig til, at den er lidt tungere. Men når først du har fundet ud af, at den bare skal have et lidt mere sovs på touchet end en Select Brilliant Super, jamen så er det faktisk en ganske responsiv bold at løbe med også. Når man sparker til en Adidas Tango 12, så giver det ikke mere den her pinglyd, som det gør, når man sparker til for eksempel en billig plastikbold. Og det har været en af problemerne med mange af de tidligere Adidas top kampbolde, der har været, at det godt kunne lyde lidt plastikagtigt. Men det gør en Tango 12 altså ikke. På jorden, og når man skal kontrollere bolden, så er den faktisk rigtig hurtig. Den har en let bouncy tendens, så man skal også ligesom med Ceitiro tænke sig op, når man tæmmer den. Men ellers så er den rigtig hurtig at drible med, og faktisk enormt sjov at have med at gøre. Når man skal sparke til den, så er den også rigtig fint responderende, og den er pivhurtig. Det vil altså sige, at du kan få utrolig meget power i en Tango 12. Men omvendt så kan det godt være svært at lave den her meget perfekt vægtede sukkerbold, fordi der simpelthen er så meget fart gemt i en Tango 12. Men igen, det er bare noget, man lige skal lære. Når dommen den nu skal falde over boldene, så lyder den for Select Brilliant Super, at det er testens mest pålidelige bold. Den gør fuldstændig, hvad du beder den om, hverken mere eller mindre. Og det er et stensikkert hit. Hvorfor jeg sagtens kan forstå, at den er så populær i det ganske danske land. Og faktisk så er den så god, at den har niveauet til at ligesom konkurrere med mange af de andre topbolde på international plan. Så spørgsmålet er bare, hvornår vi ser Select på det her niveau. Det er et pænt hint til, at I kan komme i gang derude, Select. For I har i hvert fald bolden med kvaliteterne til det. T90 Ceitiro er testens tungeste og måske også sværeste bold at vende sig til at spille med. Men det er også den bold, der i mine øjne har de fleste redskaber, så at sige. Så når snart man lærer at kende den, så er den intet mindre end fantastisk at spille med. Til sidst i testen, der skal dommen falde over Tango 12. Og det er den sjoveste og hurtigste fodbold at spille med. Der kan ske lidt af hvert, når du har den her med på banen. Samtidig så er det også en af de bedste turneringsbolde, Adidas har lavet i rigtig, rigtig lang tid. Og i mine øjne er det en markant bedre fodbold end både Jabulani, Euro og Terra Pass. Så det er rigtig, rigtig godt arbejde fra Adidas' side, og det skal de have cadeau for. Hvis jeg skulle vælge min personlige favorit, så ville valget nok falde mellem T90 Ceitiro og Brilliant Super. Og jeg tror faktisk, at jeg hælder til Brilliant Superen, for den går man bare ikke galt i byen med. Alle tre bolde er dog super gode, og de her forskelle, jeg har nævnt, er faktisk slet ikke så graverende. Så i bund og grund vil jeg faktisk anbefale dem alle sammen. Og så er det jo bare op til dig at beslutte, hvilken en af de her tre bolde, der passer bedst til dit behov. Her har du hørt om min mening, men hvad sidder du egentlig derude og tænker om de her bolde? Og hvad for en af din favorit af de tre? Eller du har måske en helt fjerde bold, der er din yndlings. Det kan du til at skrive lige hernede under boksen, der ligger lige her under billedet som sædvanligt. Det var alt, hvad jeg havde til jer for i dag, men du må have det godt, til vi ses igen her i Unisports Web TV. Hej så længe. I said you bagel. I said you bagel.